sådan en, der har rigtig travlt med at kritisere. Man kan også kalde det for en dommer. Det er sådan, hvad skal man sige, arketypisk far. Det kan lige så godt være en kvinde, men sådan, hvis vi gør det sådan lidt for simpelt, så er det sådan en typisk far, som kritiserer, bebrejder, dømmer, fordømmer, og har meget travlt med, hvad skal vi sige, andres fejl. Og man kan sige, i forhold til den her dramatrikant, har vi alle sammen en favoritrolle, og så har vi en, vi ikke så meget indgår i. Og mit bud vil være, at der er ikke så mange af jer, der har den her, eller det er sådan den, I mindst er i. Men ude i verden er der jo mange, som, hvad skal man sige, det er også dem, der laver overgreb. Og det kan man jo gøre både fysisk, men man kan også gøre det med ord. Så det er den der er sådan meget autoritær. Og dybest set føler en krænker sig forkert. Det er derfor, man har meget travlt med at fortælle, at de andre er forkerte. Der er også meget vrede i denne her. Og måske kender I den ikke så meget for den måde, I er på i jeres relationer. Men jeg er ret sikker på, at I udmærket godt kender den inde i jer selv. Det er den der politibetjent eller skrappe, indre stemme, der meget hurtigt kan blive meget kritisk over for en selv. Meget hurtigt, at man havner i følelser at være forkert, ikke at gøre det godt nok, ikke at være god nok. Så mange af os har sådan en indre krænker kørende. Nogle har det hele tiden. Det er også dem, der sådan godt kan lide at snakke på den der sådan ironiske, sarkastiske måde, hvor dem, de taler om, det føles ikke godt. Det er faktisk ikke sjovt. Så det er sådan en ubalanceret form for humor på andres bekostning. Kan I kende krænkeren enten fra andre eller fra jer selv?